Jeg tror ikke, jeg kan. Jeg har dig. Kom her. Ja. Ja, kom. Okay. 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 Går det for stærkt? Lidt, for jeg er jomfru. Det var ikke lige der, jeg var. Nej. Eller? Ja, det kom lidt forkert ud. Jamen, rart at vide, eller? Ja. Eller, jeg ved ikke. Skal vi prøve? Tani! Ulla! Du er nødt til at holde øje med køkkenet for mig. Jeg har lige en hasteopgave, jeg er nødt til at tage mig af. Ja. Kan du stå selv? Ja. Det går. Nej. Ja. Nej. Det går. Du går. Ja. Hvis du har lyst, så kan vi mødes i morgen og tage en salsa-team sammen. Hej, okay. Det var også bare et forsøg på at være morsom, og det lykkes bare hver gang. Ved du hvad, jeg finder dig i morgen, og så laver vi to noget stille og roligt. Som om du kørte.